Livets store spørgsmål. Når frygten og forvirringen rammer. Når bomberne kommer alt for tæt på. Når sygdommen bliver uvis. Og kuren måske lidt for farlig. Når du føler, at hjælpen mangler. Når du føler, at alle de signaler, du får, er ren forvirring. Når du dybt i dit hjerte bliver vred på Gud. Og uvisheden for fremtiden banker på dør. Måske du skulle overveje at rette dit blik det rigtige sted. Måske det ikke var Gud, der fik det hele til at ske. Men måske det var hans rival, Satan. Måske du skulle rette vreden det rigtige sted hen. Og søge ham, der faktisk kan sætte dig fri. Ikke bare søge det guddommelige, men søge skaberen. Søge Jesus Kristus. Bibelen vil give dig svar. Bibelen. Guds ord er det liv, der får døden til at forsvinde. Guds ord er den tryghed, som jager frygten på flugt. Og Guds ord er den kærlighed, der elsker, hvis bare du vil elske igen. Brug dit frie valg. Vælger du ondskaben, ligesom magteliten? Eller tager du et valg, hvor du faktisk vil stå? Tør du sætte navn på? Tør du sætte navn på Jesus?